og god aften. Vi har fået et mord her på Vesterled 16. En lille pige på 10 er blevet dræbt ude i et skur. Vi søger efter morderen, hvor vi har en meget kendt detektiv, som er kommet for at hjælpe os. Det er Julie Tornsberg, hendes egen søster, der er død. Vi skifter over til Julie. Vi har fået Julie Tornsberg med her i studiet i dag. Detektiven til morderen på den 10-årige pige, Camilla Tornsberg. Julie, hvordan er det at få sin søster dræbt? Det må da være frygteligt. Ja, det er det, men det skete samtidig for et år siden. Vi er først lige fundet ud af det i dag. Du virker rimelig ligeglad. Ja, meget. Hvorfor det? Ja, hun går altid sådan. Men det må da være frygteligt at miste sin søster. Jeg har slet ikke forestillet mig at miste min lille søster. Og så når hun er din tvilling, må det da være endnu sværere. Ja. Vi siger tak herfra.